Hej, det er Sanne Otilia Philipsen. Jeg har Sanne Otilia her på YouTube, og på Facebook hedder jeg Sanne Otilia Philipsen. Og så har jeg hjemmesiden sannephilipsen.dk. Det er fredag, den 11. maj, og jeg vil lige hurtigt skitsere, hvad det egentlig er, der sker sådan intuitivt. De nøgleord, jeg sagde til en, jeg kender her tidligere i dag, det er, at det er lige nu, vores ubalancer i den grad strider ud alle steder. Jeg fik også den sætning tidligere i dag, den hedder Detach from Drama. Alt, der i den her tid er i ubalance, bliver i den grad forværret. Der er mange, der sender deres dramaer i min retning og forventer, at jeg stiller op og hjælper dem og panikker og siger, jeg gør ditten og datten. Så blidt forsøger at sende dramaerne tilbage, så ryger deres parade op, og det vil de ikke finde sig i. Så energien i den her tid, den går rigtig højt. Og det er også derfor, der bliver rusket op. Oppe i Norge er der jo stadigvæk retssag. Og det, der sker oppe i Norge, det er, at for hver dag, så finder der forløsning sted oppe i Norge på den gode måde. Og så nu er der nogle barske vidneudsagn fremme, så stiger energien igen. Så energien lige kører sindssygt højt op og ned hele tiden. Der finder forløsning sted, der finder fornyelse sted, der finder ekspansion sted, der finder opvoksen sted. Ved du godt, at inde på min hjemmeside, der er der en fan, der hedder Horoskoper 2012, og der har jeg lige lagt mig horoskopet op. Den beskriver også meget godt det, der gennemgår, men næsten hver dag så ændrer alting sig sgu. Men det er virkelig en tid, hvor vi skal give slip, give slip, give slip, give slip. Det du ønsker, der skal du ikke jage. Det, der ikke er hensigtsmæssigt for dig. Det, du gør, der ikke er hensigtsmæssigt for dig, får hele dit indre til at gøre sådan her. Og så er det, du bliver vred og ked af det, og mut og irritabel og tosset. Så når du er i en følelse, som er uhensigtsmæssigt, man kan sige, når du står sådan her, så er det, fordi der er noget i dit liv, der ikke er, som det skal være. Er det dig, der går på kompromis med dig selv? Fordi det er også det, vi bliver testet på i den her tid. Går jeg på kompromis med mig selv? Går du på kompromis med dig selv? Laver du en aftale, når du ikke bør? Planlægger du og koordinerer du et væk? Lader du andre beslutte noget for dig? Alt, hvad du gør, hvad der foregår herude, gør, at du distancerer dig fra dig, din sande kerne. Og så kommer der ramaskrig på dit indre. Jeg talte med en i telefonen den anden dag, som siger, Sanne, du tager jo ikke længere klienter som sådan, kun fysisk. Du tager primært din klienter over telefonen eller Skype. Så du går på kompromis, når du så tager mig alligevel hjemme hos dig fysisk. Nej, nej, så altså. Det går. Det går helt greit. Helt okay. Og så går der halvanden uge. Fuck, shit, undskyld, siger jeg så. Det er rigtigt. Det får alle mine celler til at stride, at jeg går på kompromis med mig selv. Og så må jeg sige nej tak. Så når du går på kompromis med dig selv, når du har forladt dig selv, når du er ude og planlægger og kontrollerer, jeg skal den vej, jeg må, jeg skal, jeg bør, når du ikke husker at spise, når du ikke husker at tage pause, hver gang så forlader du dit sande jeg. Nu kom solen. Jeg håber lige, det hjalp. Så jeg gentager, nu drejer jeg mit hoved, fordi jeg kan ikke kigge ind i skærmen og kanalisere. Jeg er nødt til at kigge væk for at fortælle dig, hvad nøgleoverskrifterne er i den her tid. Det er nu og her, at balancen den skal findes. Der er ubalance på dit ydre plan, fordi det er meningen, at i den her tid skal ind og finde balancen inde i jer selv. Enhver ydre balance, der måtte være i jeres liv i den her tid, vil minde jer om, at der er sådan en lille ubalance herinde. Så den ubalance, der er herude, er til stede herinde i mindre grad. Vi vokser op, vi ekspanderer, vi slutter fred, vi overgiver os. Det gør du og jeg, Sanne på 35. Og hvor gammel er du? Men vores lille kriger, hun giver ikke slip. Hun bliver, han bliver tosset og ind på lampen og skal bare give fra og sætte grænser. Det er det, jeg så i den grad skal klemme mine baller sammen for.
og ikke at gøre. Fordi folk i den her tid, de panikker, de stresser, de er urolige, de er ængstelige, de ved, at de er nogle proter, og gør det svært for dem selv. Og de leder efter andre, de både kan, du ved, nu skal vores skærmen der, til lorten over på, men de leder også efter nogen, der vil tage kampen op med dem. Og det er derfor, vi skal skubbe folk væk fra os. Ved blidt at sige, nej tak. Jeg vil gerne mødes med dig, men nej tak. Og du skal ikke sige, nej, jeg gider ikke mødes med dig, du har paraderne oppe. Den hedder, jeg er nødt til i den her tid at passe godt på mig selv. Jeg har ikke så mange ressourcer. Nej tak. Der var en, der lige før sms'ede mig, det gør han hele tiden. Skal vi køre mountainbike? Skal vi ditten? Skal vi datten? 1. Siger jeg så. Jeg er ikke til at koordinere. 2. Jeg er ikke på i den her tid. Jeg er nødt til at passe på mig selv, da jeg er ved at arrangere en messe. 3. Jeg har kun fokus på mig selv i den her tid. Når du og jeg beslutter os for at fokusere fuldstændig på os, når du beslutter dig for at passe på dig, og når jeg beslutter mig for at passe på mig, så kommer andre og tester os på de valg og beslutninger, vi nu har truffet. En dejlig veninde, hende jeg tidligere gav hende lidt råd, det var jo også, at hun havde besluttet sig for, at det her det skulle være en dejlig Maria-dag. Og så bliver hun testet på en prota af en fyr, der sender hende nogle sms'er, som piger til hende, som prikker lidt til hende. Så i den her tid er der rigtig mange ubalancer fremme. Og der er rigtig mange mennesker, igen, de stresser, de panikker, de er bange, de kæmper. Det er fyldt med dramaer, det er slåskamp, det er skubben og masen. For de mennesker, der lever et uhensigtsmæssigt liv, alt hvad der er uhensigtsmæssigt, vil blive større og mere tydeligt. Fordi det er meningen, at vi skal se det som en urtehave, en køkkenhave, du nu skal gå ud og luge ud i. Men du skal ikke gøre det herude, du skal gøre det herinde. Okay, hvordan har jeg det i dag? Nå, men der er lidt uro. Men hvorfor er der den her uro inde i min indre urtehave? Nå, det er sgu nok, fordi jeg har lavet flere aftaler, end jeg den her dag kan håndtere. Så du må sortere det fra, som giver dig uro. Hvis en eller anden figur i din bolig ikke gør dig glad, væk med den. Og det er det, som det hele handler om. Væk med det, der hindrer dig i at være i ro og have det godt med dig selv. Sortere fra, sige nej tak. Du skal ikke sige, nej, jeg gider ikke være sammen med dig, det har jeg ikke lyst til, det hedder. Jeg vil gerne have vores aftale til gode, men lige nu er jeg nødt til at passe på mig selv, fordi jeg er træt. Jeg spørger lige, om der er mere at sige til jer. Lad være at bekymre jer. Fordi når I bekymrer jer, sender I bekymringsenergien i forvejen, og så ligger den der og skaber barriere for jer. Så hvis du ønsker dig noget herude i fremtiden, så hvis du bekymrer dig, vil din bekymringsenergi skubbe tingene længere og længere, længere væk. Så det du ønsker dig, så det der bekymrer dig, velsign det i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn, eller velsign det i kærlighedens og lysets navn. Giv slip. En god øvelse er egentlig, at når du mærker noget, så ryst den af dig. Hele vejen ned til tæerne. Eventuelt inde bag øjnene. At ranke dit bryst og sige, nej, gider ikke mere drama. Slut. Og så ryster jeg dig. Lige skulderen ned, du ved. Giv slip. Slip din parader. Sæt en tudefilm på. Fordi når du græder, jeg tror det hedder griner på norsk, men når du græder, så slapper du af. Du kan ikke være anspændt, når du græder, for så er du hissig. Så slip paraderne. Bare vær. Og ja, vi er sensitive og sårbare og skrøbelige i den her tid. Mig og alle andre. Det er derfor, folk har paraderne oppe. Og det hele overskriften hedder at være bange. Alle er bange. Ikke alle vel, men dem, der ikke opfører sig ordentligt, de er bange. De er bange for at miste. De er bange for at dø. De er bange for at blive overset. De er bange for succes. De er bange for ikke at få succes, eller de er bange for at blive overhørt, men de er også bange for at blive set. De vil gerne, men de tør ikke. Skal jeg? Nej. Så det er meget hele tiden sådan her. Men træk dig tilbage og mærk, hvor er jeg henne
og hvad har jeg brug for? På Facebook har jeg en profil, der hedder Få succes med at være dig med Sanne Philipsen. I den her uge har jeg haft travlt, fordi jeg har en helsemæssig næste weekend i Silkeborg. Men gå lidt tilbage i dagene og se, at der er jordforbindelsesøvelser, der er beskyttelsesøvelser, at der er nogle renselsesøvelser og nogle renser, du kan sige, som giver dig noget ro. Men det er der også i mange af de tidligere kanaliseringer, jeg faktisk har sendt ud inde på Facebook. Så jeg deler sindssygt meget gratis info ud. Og selvom det ikke er helt nyt, så er der masser af god råd og inspiration at læse. Og det kan godt være, at du slår op inde på Facebook eller hører en gammel video, så ser du måske 20, der kører. Og så er det lige måske nummer 5, du føler, du har brug for at læse. Jeg vil leve min vej. Jeg skal tisse. Og min veninde Lisbeth kommer, og det er fredag, og jeg er træt, fordi jeg er sensitiv og sårbar. Og jeg er fantastisk, ligesom du er fantastisk. Vi er alle sammen fantastiske, som det er. Vi skal bare lade være med at tage de her parader op og give hinanden en på lampen. Pas nu godt på dig, og god weekend. Hej hej.